Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Det er Emil Stabil. Jeg kan ikke komme ned, om jeg så vil. MDMA i min vodka mixer, det er ligesom en kemiker. Jeg er kongen af køkkenet. Gordon Ramsay kom forbi i går, han vil lære min tricks. Min tricks. Så kongen gav ham 5 sviner, en dipper for at kende sin plads. Jeg kan ikke komme ned. Nummer 1. Nej, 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 det er for sent. Jeg svæver højere end en satellit. Sputnik 1. Jeg tog en morfin pille, kan ikke mærke min ben. 99 problemer, men det er ikke min ring. Er det en fugl? Nej, det er Emil Stabil. Er det et fly? Nej, det er Emil Stabil.